Cantona KVS er en nematodesort, og det er en velafprøvet nematodesort, som har været i markedet et par år nu. Og når man kigger på udbytteprofilen på Cantona, så er den høj både på ikke-nematodeinficerede jord og på inficerede jord. Der ligger en stabilt højt begge steder. Ligger på 101, det er forholdstal her de sidste tre år. Og hvis man kigger på sukkerprocent og kigger på nematodesegmentet generelt, så ligger den, eller det er den, der har den højeste sukkerprocent. Og det er jo værd at tænke over, hvis man skal have en mark, man skal tage op tidligt på sæsonen, så er det jo sådan en sort, man i hvert fald skulle vælge at så der som tidlig optagning. Og det kunne man bruge Cantona. Og hvis man kigger på stokløber, hvad man selvfølgelig også skal vurdere, når man vælger sorter, så har den årene ligget meget stabilt og lavt på stokløbning, og har en profil, der hedder 0,2 promille, altså 20 stokløber per hektar. Og det må sige sig, at det er en, jeg tror faktisk, det er en af de bedste sorter i markedet, lavest tendens til stokløbning. Og sundhed, hvis man kigger sådan generelt på markerne her, også hen over efterår, så er det en af dem, der har haft en fin grøn bladmasse hele vejen hen igennem sæsonen. Og man kan stadig se, at de står fine grønne, også i parceller eller i marker, hvor man ikke har fået sprøjtet med to gange obra for eksempel. Så tænk orange, Cantona KWS.